Nej, der kommer du selv kravle op. Det er bare at tage den næste, der kommer her. Far, kan du ikke nok hjælpe mig? Efter Jonathan, så får du far på til den næste. Hjælp mig, måske. Fordi det ikke er en opvartningsklub, det der. Og så bare kør lige over. Ja. Og lige over igen. Kør efter de der grønne og gule skilte. Ja, bare lige over. Jeg kan se McDonald's. Kan vi også det? Hotellet. Hey. Hej, kan du ikke lave noget sjovt? Hvad? Kan du lave noget sjovt? Hvad sagde du? Kan du lave noget sjovt? Nej. Ja. Kom ind der. Så kører vi. Filmer. Ja. Der er nogle sjove over i højre side. Ja, det er på YouTube. Det kan du tro, det skal. Så kører I bare lige over igen. Lige over. Eller kan vi tage den der? Hej, Jonathan. Har I købt på McDonald's? Der er masser af usunde ting i det, så vi sprayer lige benzin over. Ja. Skal vi bare nedad nu? Ja, lad os prøve at køre nedad. Så ser vi, hvad der sker. Jeg er ikke helt sikker på vejen. Ja, bare nedad, ikke også? Og bare her, Jonathan.